Ved du, hvad et Interreg-projekt handler om, og hvordan det hænger sammen med virkeligheden derude? Her er et eksempel fra idé til afsluttet projekt. Det starter med en fælles udfordring. For eksempel, at industrien i det sydlige Skandinavien bruger for meget ikke-vedvarende energi, hvilket skader miljøet. Med et projekt er det muligt at tage udfordringen op. Forskellige kompetencer går sammen på tværs af grænserne for at give virksomhederne den viden, de har brug for. Projektideen passer ind i EU-programmet Interreg Øresund-Kattegat-Skagerrak og indsatsområdet Grøn Omstilling. Projektet har mulighed for at få op til 60% af sine omkostninger betalt. Projektets partnerskab formulerer et mål om at fremme vedvarende energi i det sydlige Skandinavien og konkrete fælles aktiviteter om, hvordan virksomhederne skal få mere viden. Derefter sender partnerskabet deres ansøgning. Interreg bevilger finansiering til projektet, og det løber derefter i 3 år. Når det er slut, har svenske, danske og norske virksomheder fået en bedre evne til at mindske forbruget af ikke-vedvarende energi. Samfundseffekten bliver større på sigt, når flere virksomheder får del i projektets resultater. Effekten støtter op om Interregs målsætning om at fremme vedvarende energi og grøn omstilling i det sydlige Skandinavien. Dette var et eksempel på, hvad et Interreg-projekt kan handle om. Du kender sikkert til andre udfordringer, der skal løses. Samfundsproblemerne stopper ikke ved grænsen, og det gør løsningerne heller ikke. Læs mere på interreg-oks.eu. Interreg Øresund-Kattegat-Skagerrak medfinansieres af den Europæiske Union.